Det er sådan, Nico. Vi er lige på sæt. Hele linjen. Markus, højt op. Følg nu med! Følg nu med! Okay, så gør vi det, Benja. Værsgo, Nick. Godt. Ja, forfra. Udmærket! Godt, vi får den længere ud, Chris. Kom. Kom bare, Stig. Kom tilbage, Sepp. Kør. Over ham. Kom, pas, Kasper. Ja, rolig. Aggressiv kræller, kom. Men. Første gang, ja. Gør det. Træk ind af, Olli. Markus, kom ud. Ryk, Julemand. Godt. Kom igen! Du presser, Nico! Godt, se! Ind i den! Sejt! Hvor er det flot! Ej, hvor er det godt taget, Terp! Alex! Godt, Lars! Værsgo! Tæt! Bare tøv! Godt! Kom, Daniel!